Mit navn er Walter Brüsch. Jeg arbejder hos Danmarks Naturfredningsforening. Jeg er geolog, og jeg arbejder med grundvand og drikkevand i rigtig, rigtig mange år. Både som forsker og rådgiver hos Danmarks og Grønlands Geologiske Undersøgelse. Og jeg har arbejdet med særlige pesticider i grundvand, men også med alt muligt andet selvfølgelig. Jeg hedder Susanne Herfeldt. Jeg er jurist, og jeg har en fortid på miljøområdet, både i Miljøministeriet og i Danmarks Naturfredningsforening og andre steder. Nu er jeg frivillig i DN Gribskov og har fået lov at beskæftige mig med grundvands- og drikkevandsområdet, som jeg synes er sindssygt vigtigt. Hvorfor er det så vigtigt, at vi har fokus på grundvandet heroppe i Gribskov Kommune? Fordi grundvandet ender jo på et eller andet tidspunkt i vores, eller noget af grundvandet ender i vores drikkevandshaner. Og vi begynder at se desværre flere og flere tegn på, at vi får pesticider ud i vores drikkevand. Altså vandværkerne er simpelthen nødt til at sende det ud til os, fordi de har ikke flere rene boringer. Derfor er vi nødt til at gøre noget. På landsplan der er det jo sådan, at vi i dag i over 50% af alle drikkevandsboringer finder pesticidrester. Og det er rigtig voldsomt. Her i Gribskov der er det heldigvis ikke helt så slemt. Der er det kun 40%, men 40% er også for mange. Og derfor er vi nødt til, vi er simpelthen nødt til at overveje, hvordan skal vi komme det her problem til livs? Fordi det bliver værre og værre. Jo flere stoffer vi analyserer, jo flere finder vi. Og det er jo det, der er det helt store problem, at vi finder mange stoffer, og nogle af dem også meget giftige. Og hvad er problemet med at have pesticid i vores drikkevand? Det er simpelthen, at vi aner ikke for det første, hvor mange der er. Og nogle af dem er faktisk meget giftige. Der er lige fundet et nyt stof, et stof, som hedder DMSA, hvor Miljøstyrelsen har sat grænseværdien til 0,001 mikrogram per liter. Altså simpelthen der, hvor man kan måle det. Og hvis man bare finder det stof, jamen, så skal man bare lukke på boringen. Derfor er det et stort problem. Hold op. Og det er sådan et problem, som kan gå ind og skade børn, simpelthen. Hold op. Og Susanne, du har jo du har også meget fokus på grundvandet. Mm. Det må man nok sige. Ja. Altså, heroppe i Gribskov. Ja. Hvorfor er det så stort et problem heroppe, tror du? Altså, Danmarks Naturfredningsforening er jo kommet med nogle opdaterede tal for vores drikkevand, og det viser så, at her er der 40% af vores drikkevandsboringer, der er forurenet, eller som har brug for en indsats. Okay. Og det synes vi jo er for meget, og så har vi kunne gå ind og se, hvad er det helt konkret for nogle vandværker. 7 vandværker ud af de 14, der har kommunen været inde og sige, her er der vandboringer, der har brug for en indsats mod forurening. Ja. Og så har vi opfordret folk, som bor her, til at skrive til deres vandværk og spørge, hvad er egentlig status for de vandboringer, der hører til vores vandværk? Fordi lige pludselig bliver det jo meget nært og konkret, når man ved, at det er derfra, man får sit vand, og at der faktisk måske er 4 ud af 6 vandboringer, der har brug for en beskyttelsesindsats. Ja, for sådan. Så bliver det lige pludselig noget, men også hvor man tænker på børn og sådan noget. Ja, man tænker i høj grad på børn og de kommende generationer, at de også skal have muligheden for rent drikkevand. Og det kræver, at vi gør noget nu. Hvad kan man gøre? Ja, det kan du måske også hjælpe lidt med, Walter, fordi det er jo en opgave, vi sådan er lidt fælles om, tænker jeg. Jamen, det kan jeg sagtens. Nu bor jeg faktisk også i kommunen, fordi jeg har sommerhus i Gribskov Kommune. Men det er meget, meget, meget enkelt, hvad man skal gøre, simpelthen. Man skal lade være med at sprøjte giftstoffer ud på de arealer, hvor vi indvinder vores drikkevand. Ja. Det gør man i dag, og Miljøstyrelsen godkender faktisk pesticiderne, således at de nedvaskes til grundvandet i gennemsnit på årsniveau til en koncentration på 0,1 mikrogram. Det vil sige, at alle de pesticider, som bliver godkendt på den måde, jamen, dem vil vi finde i grundvandet før eller siden, og derfor vil det også være værre. Vi skal også huske på en anden ting, som er meget vigtigt. Det vand, som vi indvinder i dag, det er måske 30-50 år gammelt. Så når vi gør en indsats nu, så er det faktisk for at hjælpe vores børnebørn, og vi er nødt til at gøre det. Og det er jo, som du selv siger, altså også der med, at det er meget nært, ikke? Mm. Altså, og så er der jo også et stort problem, har jeg set. Der er jo rigtig mange landmænd, der har fået den idé, at de vil terrænudjævne og forbedre det. Det har du også lagt mærke til, ved jeg, Susanne. Altså, hvad oplever I i Danmarks Naturfredningsforening, når det kommer til sådan noget? Jamen, så oplever vi, at der er for lidt fokus på, hvordan reglerne faktisk er, og hvordan man kan forhindre, at den jordpåfyldning, den medfører forurening af vores grundvand og drikkevand derved. Så det er en proces, der er i gang med, at vores politikere har henvendt sig til Miljøministeren for at få at vide, om de ikke har et råderum her, og det har de fået at vide, jo, det har de sådan set. Så der arbejdes jo med at se, om de regler nu også virker, som de skal, og bliver brugt, som de skal.
Altså, det er jo noget, de har gjort nu her for nyligt, men det er jo mange år, vi har haft det her projekt. Det er det, desværre. Ja, det er det. Men det er, fordi de ikke har undersøgt sagen selv, eller hvad? Ja, altså man har jo haft en administration, der har ligesom kørt og troet, at det var det, de kunne. Men måske kan de i virkeligheden noget mere for at forhindre forureningen. Det er det, vi håber. Ja. Ja, det er ikke så længe siden, var jeg ude og snakke med formanden for Smidstrup Vandværk. Mm. Og han pointerede netop, at han havde ude at tage nogle jordprøver, som viste, at der var lagt, der var blandt andet noget PFAS. Kan du måske valgt at fortælle, altså PFAS og pesticiderne, når han siger sådan noget, hvad er det så, han egentlig også siger? Jamen det han siger, det er, at man skal lade være med at lægge jord ud i vandværkernes indvindingsopland, eller lige omkring boringerne, som indeholder disse stoffer. Selvom jorden er karakteriseret som værende ren jord, altså kategori 0, så kan det være oprenset jord, som stadig opfylder jordkriterierne. Men der er stadig så meget restkoncentration af for eksempel perfluoredstoffer, PFOS, evighedskemikalier, ikke? Ja. Eller pesticider, at det faktisk vaskes ned til grundvandet til vores boringer over grænseværdien. Og det skal vi selvfølgelig lade være med. Og det er også for eksempel direktøren for Danske Vandværker, Susanne Mønster, har faktisk skrevet et brev sammen med Smidstrup Vandværk til ministeren, hvor hun forsøger at sige, at vi skal stoppe det her. Vi skal ikke længere lægge det her jord ud, i hvert fald i vandværkernes indvindingsoplande, fordi vi skaber simpelthen problemer i fremtiden. Jeg har ovenikøbet hørt, at de ikke engang tester for PFOS og de andre pesticider, når de skal måle jorden, klasse 0 jord. Har det noget på sig? Altså, de tester det, før de kører det ud. Det bør de gøre. Altså, det er sådan, jorden burde være renset. Og derfor så tester de den jo selvfølgelig, ikke? Men de tager jo kun en prøve ud per tons, eller hvor meget det nu er. Ikke? Ja. Derfor kan der jo sagtens være forurening alligevel, og der er en restkoncentration, som faktisk betyder, at det ender i grundvandet. Er der noget, man kan gøre for at undgå det? Det er jo et kæmpe problem. Det, man kan gøre, hvis man vil passe på vores drikkevand, både hvor det dannes og hvor det indvendes, det er, at vandværkerne kan opkøbe jorden. Ah. Og på den måde få en råderet over, hvad er det så for en anvendelse, der må foregå oven på jorden, oven på drikkevandet eller grundvandet. Og det kan de finansiere ved, at man lægger lidt oven på vandprisen. Og erfaringen viser, at det vil borgerne i det her land gerne. Hvis det kan sikre dem at få rent drikkevand, så er det bare, og det er det, vi siger, vandværk, mit vandværk, gå ud og køb jorden op og beskyt det på den måde. Så kan vandværket måske få nogle andre til at komme ind og plante træer, eller dyrke det økologisk, eller udnytte det på en anden måde, og på den måde få nogle af pengene igen. Men man undgår sprøjtegiften, og man undgår, at der bliver kørt forurenet jord på den måde. Men er det så ikke også meget jord, der skal købes? Fordi hvis jeg forstår det rigtigt, så har vi nogle kæmpe grundvandsreservoirer, som jo faktisk spænder helt til, er det Sverige? Altså på landsbanen, men det kan du svare på. Ja, fordi hvordan, det kan man vel ikke købe sig op til? Jo, det kan man godt. Det er ikke så store arealer, vi taler om. Det er det faktisk ikke. Fordi det er kun vandværkets indvindingsopland. Det vil sige, det er det område, hvor vandværket trækker grundvand op fra. Og det kan måske være et lille område, hvis det er sandjord her, hvor vi har mere lerjord, det kan det være lidt større område. Men på landsplan taler vi måske om en mellem 3-5% af det danske areal. Og det er ikke sådan en 200.000 hektar? Cirka 200.000 hektar. Men det er sådan, på landsplan? Det er jo ikke helt nøjagtigt bestemt endnu. Nej, men det er deromkring. Ja. Så vil jeg da gerne spørge, hvorfor skal borgerne betale for det? Hvorfor, altså vandværkerne, hvorfor ikke lade staten tage den opgave? Kan det ikke mene? Man kan sige, at det er jo nære omstændigheder af borgerne, der kommer til at betale. Enten om det bliver over skatten til staten eller kommunen eller til vandværkerne. Og eftersom man jo er meget tilbageholdende med at kræve mere skat op fra staten og kommunens side, og man har mange ting at bruge det til, okay, så tror jeg, at man vil få en opbakning til den her helt præcise skatteforøgelse eller vandgiftsforhøjelse, som det jo er, når man ved, at det går til at sikre en ren drikkevand. Ja. Og så er det også en rigtig god idé, det er vandværkerne, der gør det, fordi de ved præcis, hvilke arealer, hvor deres vand dannes. Vi behøver ikke mere viden, det siger både DANVA og Danske Vandværker. Vi har den viden, der skal til for at gå ud og identificere de arealer, vi kender dem allerede, og sige, her skal vi lade være med at forurene mere, her skal vi ikke bruge pesticider, og her skal vi rense op, hvis der er en forurening. Mm. Men så skal jeg bare forstå det lidt bedre, tror jeg, fordi altså, når jeg forestiller mig, kan man sige, pesticiderne langsomt gennem lærlagene siver ned til grundvandet,
Altså, hvor blander det sig ikke med alt det grundvand, som ellers også bliver delt i Sverige og sådan noget? Altså, du siger, at det er nok, at man i nærområdet gør noget. Men hvad nu, hvis der er 20 km væk, bliver fosset en masse kemikalier ud? Jamen, det kommer aldrig hen til vandværksboringen. Det gør det ikke. Nej, det gør det. Det løber et andet sted hen. Men du har ikke ned i grundvandet? Jo, det gør det. Men det kan så også være et problem, hvis det er fremtidig indvinding, der skal ligge der. Men det, man kan sige, det er, på landsplan, der er det faktisk sådan, at vi siger, på de øverste 20 meter grundvand, jamen der finder vi faktisk pesticidrester igennem det sidste 2 år i grundvandsovervågningssystemet i 80%. Og her er det virkelig, vi skal holde fast i hinanden. Imellem 30% og 40%, der er grænseværdien overskredet. Og det er det unge vand, som er på vej ned mod vores magasiner. Og du siger så, at vi er vældig beskyttet, når der er lerlag. Det er vi slet ikke, for lerlagene er næsten alle steder fragmenteret eller knust. Opsprækket af istiden, som lige har været. Og derfor, når man suger vand op under et lerlag, så suger man vandet ned gennem sprækkerne, hvor det så rigtigt bliver blandet op med det vand, der kommer dybere nedefra. Men der er så meget i dag, at vi finder flere og flere stoffer simpelthen, og i højere og højere koncentrationer. Og det skal vi selvfølgelig stoppe. Altså, det kan jo godt virke som en uoverkommelig opgave, det her. Men vi bliver nødt til at tage fat et sted. Og det er også derfor, at hvis folk kunne engagere sig i deres eget vandværk, og bakke op om deres bestyrelse og sige, at vi vil gerne betale lidt mere for at I sikre opkøb af den her jord, så vi kan passe på det. Så vi starter et sted. Altså det er et godt sted at starte? Det er et godt sted at starte, og man skal også se på, at ved at vi tager noget jord ud af landbrugsdrift og så videre, så kan vi jo bruge den jord til også at blive bedre natur, og blive noget, der kan være godt for klimaet, og blive et område, hvor folk kan gå ud og gå ture. Så det kan levere på rigtig mange forskellige parametre. Ja, så er der også forskellige metoder. Jeg var over i Torup, der er en økologisk landsby derovre. Ja. Og der snakkede jeg med en Peter Plant, hedder han, som har et stort projekt, hvor de planter siv, tror jeg det er, som er åbenbart godt til at rense. Altså, så man kan jo gøre noget, også bare ved naturens kraft alene, ikke? Ja. Altså, det er måske noget, I kan anbefale videre? Altså, siv og pil og sådan noget, det kan man faktisk godt bruge. Ja, altså sådan en hurtigt voksende pil, ikke? Og det kan nemlig suge forskellige kemikalier op. Men der taler vi nok mere om sådan nogle punktkilder, altså klorerede kulbrinter og andre ting, olieforureninger og sådan noget. Ikke PFOS og... Nej, fordi det er fladebelastninger, vi snakker om, ikke? For eksempel bliver lagt ud over store flader, altså pesticiderne, ikke? Og ja, vi skal bare holde der er koncentrationerne faktisk så små i relation til, hvad pil kan klare, at det er nok, det kan man ikke bruge i den sammenhæng, men man kan bruge det i mange andre sammenhæng. Okay. Og så er det måske også et spørgsmål, for nu siger du, at man vil gerne måske betale lidt mere, men har man regnet på, hvor meget mere man skal betale, hvis man skal have et vandværk til at opkøbe jord? Ja. På landsplan ved vi det godt. Altså hvis vi bruger cirka 1 milliard kroner om året i støtte til, fra staten for eksempel, eller vi kræver det op, ikke? Så vil vi lige så stille og roligt i løbet af en 30-års periode have etableret tilstrækkeligt store grundvandsparker, altså der, hvor grundvandet dannes, så løser vi overhovedet ikke på at tænke over i fremtiden, om vandet er rent, for det vil automatisk blive rent. Okay. Så det er simpelthen, det er så enkelt, det er så lige til. Lad os komme i gang. Så 1 milliard, og vi er 5,8. Ja. Jamen, det kan vi sagtens kræve op over vandafgifterne. Mm. Der er noget lovgivning og sådan noget, der skal laves om, men det er så enkelt, og det er så lige til. Vi behøver ikke at vente mere, vi har den viden, der skal til. Altså nu ved jeg jo, og det har du også lige nævnt, Susanne, det her med, at Gribskov Kommune har jo, er begyndt at kigge lidt mere på det. Og se, altså de har spurgt nogle advokater og... Nå, det var jo det her med at fylde forurenet jord på, ja. Ja, men det er det mindste tegn på, at de begyndte at... Ja, heldigvis. Og det var nogle politikere, der lige ja, det var politikerne fra byrådet, der har skrevet til ministeren, miljøministeren, for at høre, hvad kan de gøre fra deres side for at forhindre, at den jord, der bliver kørt ind i Gribskov Kommune og læsset ud her, at det ikke er forurenet jord, der kommer til at forurene vores grundvand. Og så fik de svar fra miljøministeren om, at de havde faktisk nogle muligheder, de kunne arbejde med. Ja, blandt andet kunne de jo begynde at se lidt på, var det miljøloven? Ja, det var det. Altså der er noget med, at man ud over planloven, så skal man også forholde sig til miljøbeskyttelsesloven. Og man bliver nødt til at forholde sig til, om det kræver en godkendelse eller ikke. Det har de pligt til. Ja. Så det er måske noget, man skal til at kigge lidt nærmere på. Hvad er jeres anbefaling til kommunen?
Det er selvfølgelig, at man gør, hvad man kan, og bruger al den lovgivning, der er til at forhindre forurening af vores drikkevand. Og det kan godt være, at der er nogle enkelte personer, der tjener på at aftage forurenet jord og lægge ud på deres egne arealer. Men det kan jo ikke nytte noget, når det her er et samfundsproblem, vi har i øjeblikket, at passe på vores grundvand og drikkevand for fremtidige generationer. Så må vi have gang i noget forsigtighedsprincip. Så er der et spørgsmål, der faktisk presser på. Det kan være en geolog kan svare på det, fordi nu har vi jo eksempel supersygehuset. Der er rigtig meget jord, der lige pludselig kan deponeres væk. Hvor gør vi alt den jord? Det er jo ikke alt sammen rent. Nej, der må vi jo stole på, at vi har nogle firmaer, som faktisk kan rense jorden. Vi har haft nogle uheldige eksempler på det modsatte, men der findes faktisk firmaer, som laver jordrensning professionelt, og som kan rense jorden, så den bliver ren. Og så må vi have nogle særlige regler for, at vi ikke deponerer ren jord i gåseøjne. Der kan stadig være noget restkoncentration i inden for vandværkernes indvindingsoplande. Men andre steder kan man så gøre det. Eller i hvert fald steder, hvor det ikke gør umiddelbart skade på grundvand og drikkevand. Ja, og det er vel opgaven, det er at gøre sig mindst. Altså, vi kan jo ikke forvente, at vi slet ikke gør nogen skade, tænker jeg, i det her industrialiserede samfund. Men at gøre sig mindst muligt skade, ikke? Vi siger jo, at man skal prioritere der, hvor grundvandet dannes og indvindes, og det er ude arealer, ude i det åbne land, eller under skoven, eller hvor det er, hvor det dannes, og der, hvor det indvindes, det er jo der, hvor vi har vores vand, drikkevandsboringer. Ja. De arealer må man prioritere aller højst. Mm. På turen op, gik vi jo faktisk forbi en boring. Ja, det gjorde vi. Og der udpegede du den faktisk og sagde, eller også var det dig, Walter, men i hvert fald det her med, at denne her, der er forurenet, der er boringer, som faktisk også har pesticider og anden forurening, men som ikke bliver registreret. Kan du forklare lidt, hvordan fungerer det? Altså, jeg tror, at grunden til, at kommunen ikke har taget så meget fat i dit vandværk, er, at det er jo sådan en opgave, de laver omkring de boringsnære beskyttelsesområder. Det er simpelthen, at de boringsnære beskyttelsesområder, som ligger herinde i hegnet, der sker jo ikke nogen professionel anvendelse af pesticider, så de falder ud af systemet. Tilsvarende ind i byen, der er der jo ikke professionel landbrugsmæssig anvendelse af pesticider. De falder også ud. Så man tester det ikke, eller hvad? Nej, så man tester slet ikke de her arealer her, for de falder simpelthen udenfor. At der så alligevel er nogle af boringerne herinde, som indeholder pesticider, det er en anden sag. Og der må kommunen så gribe ind og sige, jamen, vi skal så finde ud af, hvordan vi får borgerne til at lade være med at bruge pesticider. Men du har faktisk netop peget på, at der er nogle pesticider, hvor der ikke skal mange mikrogram til, før vi har et alvorligt problem. Det er fuldstændig rigtigt, og det er simpelthen bekymrende. Men det er jo igen det, at de boringsnære beskyttelsesområder, som ligger lige omkring boringerne, som repræsenterer et års nedsivning, jamen de er udpeget til at skulle ligge ude i landbrugsarealerne, hvor der sker en erhvervsmæssig brug af pesticider. Okay. Og det gør der jo ikke inde i byerne. Nej. Men problemet kan være lige så stort inde i byerne. Ja, der er også mange, der skal have drikkevand. Ja, der kan, og der kan have været tidligere industri eller gartneri eller sådan noget, som har brugt sprøjtegift af forskellige slags. Jo. Ja, det ser man jo en gang imellem. Ja, og der er nogle grunde, som har gemmer på forurening, som man måske ikke har vidst til. Mm. Jeg tænker på gamle autoværksteder og sådan noget. Ja, sådan nogle ting, ja. Altså, vi har jo den anden sjove sag, kan man sige, hvor der er en landmand, der har sin ejendom her nord for Helsinge. Og hun har ikke sprøjtet i 30 år. Og hun har sagt til kommunen, at jeg er villig til at indgå en frivillig aftale for to vandboringer uden kompensation, så de bliver beskyttet for fremtiden. Men det synes kommunen ikke, at der var nogen grund til, for de var ikke udpeget som indsatsområder. Så spørger man bare sig selv, hvad den dag hun sælger, og der kommer en, der begynder at sprøjte. Så har vi altså to drikkevandsboringer, som vi kun har taget hånd om, som vi så skal til at bøvle med nu igen. Ja. Jeg er glad for, at jeg lige fik lov til at snakke lidt med jer og blive lidt klogere på problemet her. Vi prøver at forfølge sagen. Ja, det er godt. Håber, vi kan komme nogle vejen, og jeg siger i hvert fald tak for det. Tak.